Kæmpe aften, og det, jeg synes, det er stort, at OB fylder 125, og de kommer hjem tilbage til Odense med Mabemiti, som vi ikke har set i rigtig mange år efterhånden, så det synes jeg, der er rigtig stort. Vi glæder os til at se det hele, og så høre, hvad hedder han, Troels Bæk, hvad han har af planer. Jeg glæder mig nok mest her at se Miti igen. Og Lars Høgh. Lars Høgh, han er jo en legende i OB. Og jeg kan huske, at lige fra jeg var lille dreng, har jeg altid synes godt om ham. Og så Miti, bare fordi han er jo målkongen i OB. Det var simpelthen så fedt. Jeg var fuldstændig høj. Det er en fantastisk oplevelse. Det er bare det allerstørste spiller, der har været i OB. Jeg er helt, ja, ovenud. Virkelig godt. Jeg var helt rørt, da han kom ind, den der modtagelse, og se ham igen, det var fantastisk dejligt. Det er bare den her opbakning, der har været fra alle fans, og så alle de spillere, der også har bakket op omkring det, det synes jeg er helt fantastisk. Og så Miti, han er kommet ind, det har vendt. Jeg får helt kuldegysninger. Jeg. Esca Obi.